Kommer og fede, det er åbent, det er også sådan en forfærdet andet har været. Bindende af Donald. Det var ikke så kedeligt, men så var der en eller anden idiot, der viste på YouTube, og så blev det forbudt på færden alle fra YouTube. Det er det så ikke. Damer og herrer, Det skulle de ikke på færden. for at sikre dem en behagelig tur, også sikkerhedsmæssigt, bliver vi nødvendigt lytte til følgende sikkerhedsinformation. I en nødsituation vil I overalt i skibet høre en alarm. Denne alarm består af 7 korte og 1 lang.